Så kan vi lige sådan her. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 7000 like, og jeg vil blive rigtig glad. Hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Ja. Fantastisk, så kan man så godt høre den morgen af en gang. Ja. Altså, det var en stor del af det, og for mig også. Men da du var en lille så fandt du ligesom et, du havde med dig, som blev gerne. Ja. Jamen, for det første så havde jeg hørt, at det var uendeligt, det der verdensrum, og så ja. Ved jeg ikke, om det blev en kasse, uden på en kasse, uden på en kasse, for at forklare det. Og da, så ligesom bare uendeligt. Så ja.